så? Ej, den er allerede. Hvorfor fanden bliver den beskidt, når jeg har det der på? Og jeg må lige leve med det her. Jeg må lige ordne, når jeg kommer hjem igen. Vi skal lige op på vej op til, hvad hedder sådan noget, posthuset for at hente en pakke. Jeg har haft liggende til noget tøj fra H&M til Freja, jeg har købt. Så ja, det skal jeg lige have hentet, og så skal vi over og købe noget blæk. Jeg har blæk til min morfars printer, fordi der er han ikke mere farve i. Så det skal vi også, og så skal vi hjem her til lige sove til middag, og så tager vi over til min mormor og morfar derefter. Så lige nu skal vi bare lige have hentet den pakke der. Lad os få gjort det. Vi har fået hentet pakken, posen, tasken, jeg ved ikke hvad det er, posen, og nu skal vi over og købe det der blæk. Det gør man nok i sådan noget som power, tænker jeg. Sikkert billigt at gøre på nettet, men det må vi så gøre. Freja, du skal ikke løbe nu. Det kunne være, det var det nye at lave det i... Nej, okay, nej. Kan du komme op? Nej. Du skal ikke ligge ned. Sover du? Nej. Så har vi fået købt alt det, vi skulle have. Og, nu, og så er vi på vej hjem nu, for nu skal vi ind og sove til middag, ikke? Nu skal vi ind og sove til middag. Nej. Jo. Nej. Jo, klokken er mange. Nej. Jo, den er. Så ja, det skal vi nu. Skal jeg tage en lur nu, når Freja også sover? Lige? Ja, ulige nej. Må jeg ikke, så skal jeg finde på et eller andet at lave. Jeg tror bare, jeg spiser et knækbrød, så. Skæbneterningen har jo sagt, har talt nedtur. Det er måske ikke, det er måske ikke så fedt igen at leve efter en terning. Der er ikke det, som en ordentlig gang levermad ikke lige kan gøre boet på, rode boet på. Nu har vi været over ved min mormor og morfar, og nu skal vi hjem, hvis inden her hun gider med. Så skal vi hjem og lave aftensmad nu her, så vi kan komme hjem. Eller hvad? Vi skal hjem og lave aftensmad, så vi kan få noget at spise. Det er koldt. Nej. Jo, det er. Den er... Hvad fanden er den overhovedet? Den er kun 8:30, men... Jeg tror, jeg vil hoppe i seng nu. Eller jeg skal lige redigere først, og sådan noget, så når nok klokken nok er blevet 11:30 alligevel, før jeg kommer i seng. Men Freja, hun er puttet. Vi har fået aftensmad. Vi er kommet hjem. Det hele fint. Leget. Se en tegnefilm. Helt muligt vidt den igen i dag. I morgen.
Jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal endnu, men i overmorgen, der skal vi til København. Så det bliver spændende. Det må jeg glæde jer til at se, hvad fanden det er. Det gør jeg i hvert fald selv. Men jeg vil sige tak, fordi I så med. Og hvis I er nødt til at se med, så husk at abonnere. Husk at subscribe og alt det pjat. Og så vil jeg sætte mig til at redigere nu, som jeg sagde lige før, på to videoer. Både på den her, og så på en på min Spørg Kasper kanal, som nok kommer op. Nok er kom... Det lige var... Husk at følge begge kanalerne. Jeg er sjov. Husk at følge mig overalt jo. Yes. Tak for i dag. Vi ses.